Her ser vi så en meget glad svæveflyverpilot i gang med omskoling til SG-29. 18 meter flapsflyver med afhængsmotor. Det er første start. Det ser rigtig godt ud. En lille kilometer. Har flyvepladsen lige hernede. Nu ser vi, jeg kan være for det store smil. Det er en fornøjelse, den her flyver. Super flyve.